Goddag og velkommen til noget teori om spejling, brydning og linser, som I kan bruge til jeres optiske forhindringsbane. Jeg vil fortælle lidt om, hvad det er for nogle principper, vi skal bruge, så der er den teori til jer. Og så vil jeg prøve at illustrere tingene, så I kan bruge det. Yes. Vi starter med at kigge på spejling. Spejling er forholdsvis simpelt. At reglen for, hvad der sker, er forholdsvis simpelt. Og det, man skal huske på, det er lidt den måde, vi måler og bestemmer vinklerne. Så vi har et spejl her, og så har vi en lysstråle, der kommer ind, en rød lysstråle på. Det er også, at den er rød. Hvorfor er den også rød? Nu er den blød. Kommer der en blå lysstråle ind her, rammer lige der. Og der er princippet i, hvordan vi bestemmer dens vinkling. Det gør vi ud fra det, der hedder en normal. Nu skal vi lige gå mange med den streg. Okay. Det er spøjst. Så tegner vi det, der hedder en normal på her. Yes. Det her var vores spejl. Og så siger vi, at det her det er indfaldsvinklen. Og lyset bevæger sig den vej. Så bliver den lysstråle spejlet og bevæger sig altså i den modsatte retning væk fra spejlet. Og så er det fint, hvis der vi hedder en anden farve. Og der gælder det, at den vinkel bliver spejlet med den her vinkel herude, som vi kalder rød af spejlingsvinklen. De er lige store, som sagt indfaldsvinklen er lige med spejlingsvinklen. Så det gør det ganske simpelt. Det er det, der er om spejling. Yes. Og vi tager godt vejen bevæger sig den vej. Så det var spejling. Brydning er noget mere komplekst. Brydning. Og vi kigger specielt på brydning i et prisme her. Men brydning er noget, der foregår hver gang en lysstråle bevæger sig, eller en bølge bevæger sig fra et medium til et andet medium. Og her er det altså lysstråler, vi snakker om. Så vi snakker om, at lyset bevæger sig fra luft og over i et plastikprisme. Og det, der ændrer sig for lyset, det er, at den har en bevægelseshastighed i luften, som er anderledes, end den har i prismen. Så hvis vi forestiller, at vi tager en prisme, altså en kasse, nu kan man tage med i, så har vi et prisme her. Så tegner vi en lysstråle, der trænger ind i prismen. Og en lysstråle fisende her. Og igen så skal vi have den der normale på. Og så har vi indfaldsvinklen her. Og det her er medium 1. Og i det medium, der bevæger lyset sig med V1-hastigheden. Det her er medium 2. Og her bevæger lyset med hastigheden V2. Så vil den her, afhængig af hvad hastigheden er, så vil den her lysstråle blive brudt og bevæge sig i en anden retning end det her. Det er derfor, at blyanten ser sig knækket ud, når vi kigger på den gennem noget vand. Der er brydningsvinklen så den her, vi kalder det T/B for brydning. Og der er sammenhængen så den, at der skal være en, når man ganger V1
på den ene side, altså hastigheden på den ene side med sinus til indfaldsvinklen, så er det det samme som V2 gange sinus til brydningsvinklen. Og det vil sige, at vi kunne isolere sinus til brydningsvinklen, og så vil vi få et udtryk, der ser sådan her ud. Så vil jeg altså bare tage V2 og dividere over på den anden side, så står der V1 divideret med V2 gange sinus til indfaldsvinklen. Og der kalder vi den her lille bryg her, den kalder vi brydningsindekset. Brydningsindeks. Og det betegner vi også N1,2 i den forstand, at det er fra medium 1 til 2. Hvis vi nu for eksempel var kommet inden for prismen, så vi kommet inden for prismen, sådan som vi gør herovre af, her, kommer inden for prismen og bevæger os ud, vi vil tegne lysets retning ind her. Så bevæger vi os fra prismen inden for prismen og ud, her på den anden side her, så vil vi bevæge os fra medium 2 til medium 1, og så vil det ikke være den samme brydningsindeks. Men dens reciprokke, nemlig, der vil brydningsindekset N2, 1 hed, i stedet for at hedde V1 divideret med V2, så vil det så hedde V2 divideret med V1 her. Og når der gør det sådan, at der regner både med, at lyset kommer ud af prismen, og det kommer ind i prismen igen, eller det kommer ind i prismen og ud af prismen igen, så skal jeg også lave brydningen 2 gange. Og det er simpelthen bare et spørgsmål om at få tegnet normalen på igen. Nu er den blå. Så tegner normalen på igen. Ja. Og der har jeg så. Og så tegner vi brydningsvinklen, eller den brudte stråle ud her. Og det vil altså give, at så har vi igen en indfaldsvinkel her, og en brydningsvinkel herude også. Og hvis man kigger godt efter, så vil det faktisk svare til, at den her streg kommer ind her, og så bliver den sådan set bare parallelt forskudt. Så den har den samme retning, når den kommer ud på den anden side herovre, end den havde, når den kom ind her. Den bliver sådan set bare parallelt forskudt i prismen. Det er umiddelbart brydningslov i første omgang. Så er der så nogle specielle tilfælde, som vi lige skal huske på, at man kan gøre det her mindre på en gang. Jeg har den her på styre. Det kunne jeg gøre. Så har vi nemlig det specielle tilfælde, at nu når vi kigger på, at brydningsvinklen hedder sinus til theta b, og det er så brydningsindekset N1,2 gange sinus til theta indfaldsvinklen. Så kunne man jo godt forestille sig, at det her det bliver større end 1. Og det kan det der jo ikke være. Så der må altså være en mulighed her, der gælder et eller andet der. Og det tilfælde, det er det, vi kalder totalreflektion. Så skriver vi det med totalreflektion. Det vil sige, at så bliver lyset ikke længere brudt i overfladen, men det bliver bare kastet tilbage. Og den vinkel, hvor det sker, den indfaldsvinkel, altså den indfaldsvinkel her, theta 1 i eller indfaldsvinkel, der medfører en totalreflektion, den kalder vi kritisk vinkel. Og hvornår den er kritisk, afhænger jo selvfølgelig af brydningsindekset. Fordi hvis det brydningsindeks, det skal jo selvfølgelig være større end 1, ellers vil der ikke være nogen kritisk vinkel. Men hvis den er større end 1, for eksempel, så er den sådan, at hvis lys kommer fra luft og brydes ned i vand, så er brydningsindekset 1,33. Og derved så er der så en kritisk vinkel. Og lad os lige isolere, så vi skal se, hvordan regner man den kritiske vinkel ud. Det er ret smart, det der med kritisk vinkel. Man kan bruge til nogle ting. Man kan f.eks. bruge det til at bruge prismen som et spejl. Men lad os lige se, hvordan vi gør det. Ja. Lad os regne ud, hvornår den kritiske vinkel er lige med 1. Det vil sige, at vi regner simpelthen det her 1,2 ud. Kritisk kalder vi det nu. Eller bare krit.
når de dividerer med 1 på 2 på anden side, så står der simpelthen bare, at den kritiske vinkel er lig med sinus i minus første til 1 hen i 2. del. Så det er den kritiske vinkel. Det var den ene del af det, vi skulle have. Den anden vigtige del, det var den her, der er brydningsloven. Den er også vigtig. Yes. Så har I styr på det, så kan I regne med det, så burde I sådan set kunne regne alt muligt med brydning. Det sidste, vi skal kigge på, det er, og jeg kan lige vise noget brydning hernede på det derfra. Jeg har en fin applet, som jeg lægger ind her, hvor jeg kan se, at indfaldsvinklen er den her. Det er den her oppe, der er indfaldsvinklen røde her. Den blå her er brydningsvinklen, og den sorte, der er tegnet her, det er vinkelnormalen. Den er altså normale på mediets overflade, på brudfladen her, som lå her. Det er normalen på den. Og der kan vi se her, at indfaldsvinklen er større end brydningsvinklen. Og det vi kan se, det er, at herinde, der sker en total refleksion. Men lad os lige se. Der kan vi se, hvordan lysstrålen bevæger sig. Kommer her. Det var da sjovt, at Hensen laver det der. Lysstrålen kommer her. Bliver brudt. Tåbeligt udstyr. Den kommer herover fra venstre, bliver brudt ind igennem prismen og brydes ud igen. Hvor at vi kan se, at herop til at starte med, her, det må jeg simpelthen ikke. Den røde her, boks heroppe, den forklarer, at den viser, at indfaldsvinklen er større end den blå, der er brydningsvinklen. Og tilsvarende kan vi se, at når vi er på vej ud af prismen over på den højre side her igen, der er indfaldsvinklen mindre end brydningsvinklen. Og det er jo fordi, at brydningsindekset for de to brydninger er hinandens reciprokke. Her kan vi se, at brydningsindekset er 1,5 hernede, på den her knap hernede, som jeg drejer på. Og nu kan vi prøve at sætte det til 1,3. Sådan så det er lidt per luft. Og der kan vi så se, at nu kigger vi på, hvordan det bliver brudt i overfladen. Og der kan vi se, at hvis jeg drejer den her vej over, så bliver den på et tidspunkt, så bliver brydningen, den anden brydning, altså i mediet fra inden for prismen og ud, der bliver den vinkel, den bliver brudt ud, den bliver simpelthen større end 90. Så I kan se, den nærmer sig at ligge fuldstændig langs prismens overflade, og så knækker den over, der sker en total refleksion inden i prismen. Det vil altså sige, at den vinkel der, mellem 12 og 13 grader, 12 grader er den kritiske vinkel. I 12 grader, så sker der så en total refleksion indeni. Og der gælder det selvfølgelig af spejlingsloven, sådan så at indfaldsvinklen her er lige med brydningsvinklen her. Eller spejlingsvinklen. Så sådan fungerer det. Yes, lad os vende tilbage til vores tavle her. Det sidste, vi lige skal snakke om, det er sådan en hurtigt om, hvad linser er for noget. Og linser, det er jo sådan, de spreder eller samler lyset. Linser. Og pointen er, at man har sådan en parabelagtig form. Jeg synes, at jeg har et eller andet, der ligner en parabel. Ja, det kan godt lide en parabel. Så vi forestiller os, at vi har en parabelagtig form her. Så er det smarte med den slags parabler og derfor også paraboler, at alt lys, der kommer parallelt ind, indfaldende lys i den her parabel, det vil blive samlet i et bestemt punkt. Så at hvis lyset kommer ind den vej, så er der et punkt, bestemt af, hvordan parabelen er udformet selvfølgelig, hvor det reflekterede lys, det tegner noget lille. Det vil falde ind. Det vil sige, det her vil bevæge sig derind, og det går ud ind. Det her vil bevæge sig derop. Og det her vil bevæge sig den vej. Så det vil altså blive fokuseret i det her ene punkt, herinde. Det der er en parabel til det, det er, så sætter man så en eller anden modtager her. Så har man en antennemodtager, som fylder hele det her. Og så samler man alt det signal, man samler, det samler man op i sådan en modtager derinde. Så det er pointen med det.